Kolding i højre side. Jeg har sat mit drømmehold. Vi skal hen og spille bold med de allerbedste folk. Nu skal vi afsted. Åstrup er lidt for svag, så jeg har skruet tiden tilbage. Ringet rundt på må og få. Legenderne er på. Jeg har Abdul Sule med som min targetmand. Og så Jan Christiansen ude på venstre kant. Men der er kun én, som gør det er interessant. Fordi han er banens helt egen diamant. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Ja, yeah, det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Ja, yeah. Overvejet Thomas Røll. God gamle Sofus Krøll. Tømmeren han tog den ikke. Fik ikke fat på Mikkel Bæk. Men bor sit kubits er klar. Dan Anton er ned fra start. Yes. Høgh havde jeg næsten glemt. Kjeldberg er tilbage vendt. Jeg har Abdul Sule med som min targetmand. Hans Henrik Andreasen ude på højre kant. Men der er kun én, som gør det bliver interessant. Fordi han er banens helt egen diamant. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Ja, yeah, det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Ja, yeah. Heine Fernandes og Bumper Bo. Farlige Frank og den røde Romario. Mitia Tempo er også i min bog. Kim Daggaard, Bjarne Goldbæk og Måns Krog. Lystige Torninger, Aurisk og Balius. Peter Gravlund fra GF Skalhus. Ind i buret, der står den hvide puma. Dansk statsborgerskab til Sipasi Suzuma. Sule med som min targetmand. Bag ham Steffen Højer og Mohamed Zidane. Men der er kun én, som gør det bliver interessant. Han er hele banens helt egen diamant. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Det er Søren Kolding. Yeah, det er Søren Kolding. Hey yeah, yeah. Det er Søren Kolding. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Det er Søren Kolding. Calling! Hvad så? Hey, det er ikke, jeg ved ikke. God dag, ikke? I lige måde. Hej, hej.